Hej EcoStyle, jeg hedder Linda Berti. Jeg er uddannet digital konceptudvikler og multimediedesigner, og jeg har arbejdet med alle de allerfleste ting af dem, I søger. Og hej Mona, tak for samtalen i sidste uge. I søger en med grønne fingre og en have. Det har jeg ikke, men jeg er rigtig god til mennesker. Og jeg synes, det kunne være så fedt, hvis vi gik ud til danskerne og fik dem til at vise mange af de produkter, som I har. Og så kunne man lave forskellige andre sådan mere simple ting, som for eksempel med den der sølvfisk. Det var bare en fjolle idé, jeg lige havde lyst til at vise jer, men jeg er fuld på at køre jeres stil, og bruge den designmanual, I gerne vil have, eller den I har, og så køre den stil, I gerne vil have. Jeg som person er jeg frisk, akavet, men også meget rar. Så jeg tror faktisk, at jeg har også indtryk af, at I er rigtig rare at være sammen med. Mona fortalte mig, at I er 7 på kontoret, og det kunne være fedt at have nogle kolleger. Jeg har arbejdet for det meste for mig selv, men har altid været i et team. Ja, hvad mere er der at sige? Det kunne være fedt at blive jeres nye visual content creator, og skriv til mig. Kald mig ind til en samtale og få noget mere øl eller noget. Ej, jeg håber at se jer, og I må gerne gå ind og kigge på mit portfolio og se om I synes, at de ting jeg laver er gode nok til jer. Alt det bedste, og vi ses forhåbentlig. Hej hej.